Ja, det er sådan ligesom at skabe lidt opmærksomhed og sådan, ikke også? Goddag, når I har levet musik først, jo, ja, han blinker der mig en gang imellem. Så når I sidder rigtig her og hygger jer, sådan, har I fået så godt med og sådan? Ja, det har I, kan jo. Hvor har I fødselsdagen henne herovre? Nå, det er ham med hjelmen, det er over. Jeg kan løbe med det, ja, og du er nør. Nå, det må du godt nok undskylde, det er jo for, at du tager nogle hår. Det er godt, det her at være sommer, for det må da være træls om vinteren, når flueren har sådan noget koldt føde. Ja, Frank. Nej, jeg hedder Francine de la Frista. Jeg kommer her i dag, sådan, for jeg hedder du sådan til over her i dag, jo. Ja, er det 60 år, du bliver, eller hvad det er, jo? Nå, 50. Nej, jeg har hørt, det var 60. Kan det passe? Det kan mig se. Nej, jeg tror, det var 70. Nej, det er sådan, jeg kommer helt ned fra Svendborg, og sådan, jeg hørte, du fyldte over det, og sådan, vi har sådan en latklub, det har vi sådan, jeg ved, du er dernede fra Aalborg. Ja, så tænkte vi der, det kunne jo godt være, at vi kunne få dig ind som medlem, derfor, ja, man må sige, når man kommer op i den alder, det du har der, så er der skudt mig tilbage i krigen her. Nej, så var det, vi tænkte, det var lige nu for dig sådan, og blive med i sådan en klub, det. Det tror jeg, det var sådan, det mener jeg skal ikke. Der kan du hygge der jo. Ja, sådan, jeg siger der sådan. Goddag. Du gamle brandmand, er du ikke det? Jeg synes det nok, jeg kan se, du har kun 18 tilbage. Nej, så var det jo sådan, at vi hørte det der, så tog jeg lige cyklen herop, jo sådan, hvor, ja, det er jo også så galt sådan, og det er det brun, der siger det der? Er det det? Nå, det er brun, det er ja, er det din mand? Han må jeg kondolere. Nej, så var det sådan, jeg tog cyklen herop der, fordi, ja, jeg har jo bare sådan en motorcykel, det er sådan rigtig rejler, jeg har, så jeg tog herop, så jeg tog den fra i morgenslag, der, så kører det op over, du ved, ned på Svendborg, så op over Odense, op brun over til Fredericia, der kunne jeg også finde 60 års fødselsdag, det er over jo. Ja, der fik vi sådan noget kakaomælk med sådan noget likør i. Ja, jeg ved, om der er nogen herovre ved børnebordet, der ved, hvad det er. Ja, det er sådan noget kakaomælk med sådan noget likør i det. Det er ikke nogen, der ved, hvad det er for nogen. Nej, nu kan jeg huske det her bare helt. Ja, så nu fik vi dernede, så skulle jeg herefter på cyklen her, og så hele vejen i Nødsport til motorvejen heroppe til dig. Ja, man kører fra lige hernede i Gammeløs, sådan det. Ja, det er dejligt at komme her. Jeg har sådan en rigtig ravkæde hernede. Det kan nok se, ja. Den har jeg fundet herude ved Østkysten. Ja, der kan se jo mig derhjemme, det er altså Vestkysten, og det er der. Sådan så. Nej, sådan så var det jo dejligt at komme. Vi har sådan en test, du skal igennem sådan, og vi kan se, om du har korpus til at være med i vores forening der. Ja, fordi vi kan jo ikke have nogen med, der bare sidder nede i salen. Vi har sådan nogle komikere, der kommer og sådan, og så kan det ikke hjælpe, at han sidder nede i salen, og han ikke har korpus til at grine. Og så kommer han med en rigtig god vittighed, så siger han bare, og derfor så har vi sådan lige en test, du skal igennem. Du kan godt putte en ballon op, kan du ikke? Det kan du nok, nu skal du se, jeg har en her. Du har prøvet det før, har du ikke at putte en ballon op? Det var hos politi. Ja, det er det. Ja, jeg kan se, du har haft en, der er slået tilbage. Så vi har en her. Jo, så inden du begynder, så har vi sådan, vi har nogen, der vil snyde, det har vi. Vi har, når der er en af dem, der tager billeder af, derfor kan huske, hvad der skete i morgen. Han tror, jeg er royal, så ikke det der.
Nej, vi har nogen, der er jo snydt i handel. Ja, vi har nogen, der trækker falsk luft ind igennem næstbordene. Det har vi sådan. Så for ligesom at gradere, så har vi lige taget sådan noget frem med her, du skal have to øje. Så skal du bare se her, jo. Ja, nu skal jeg bare lige have dem åbne her. De sidder med sådan noget klister, du ved, eller sådan. Næsten ligesom sådan noget tilkomier, sådan, du ved. Så får du lige sådan et par stykker her, lige sådan en flot blå farve der. Og så når vi er færdige med den her test, så tager du bare en dyb indånding, så bliver vi komme i morgen, jo. Ja, der er ikke mange, der trækker vejret med dem, jo. Har du ikke fået din tider her til morgen? Men lige snart du er klar, så håber du dem bare i. Det er ikke noget problem, det er bare en op i hver hul. Ej, jeg var ikke begyndt at dreje. Men det bliver ikke at tage et billede af, så. Hvad er det her med at få kameraerne fra dem? Så er det sådan, vi gerne klap til først. Det kniver lidt det der, men nu skal du ikke være ked af det der, for nu stod jeg lige bag der. Jeg kan i hvert fald sige, at din ringmuskel, den slutter tæt. Det kan ikke lade sig gøre. Jo, det kan det godt gøre. Du skal bare have, du skal sådan noget. Jeg ved, ryger du tilbage for sådan noget? Nej, ikke. Har du gjort det? Ikke du. Det gør du ikke. Ikke lovligt i hvert fald. Nej, men det må man jo ikke gøre det. Det gør man ikke. Du brugte jeg også sådan noget. Ja, jo. Ja, så skulle jeg ikke, man sætter ryger og sådan noget. Nej. Så kommer bukken jo bare hen og spørger, om det kan få en cigaret. Sådan, så. Ja, men det er det, han har brugt, ja, også, ikke? Og det du har også været så fint, du har fundet ham, eller hvad? Sådan, så. Nej, nu skal du ikke få tvivl, fordi vi har sådan et fitnesskursus, du kan komme på. Ja, det har vi. Nej, du har også prøvet det, kan jeg sige. Ja, vi har sådan en fitnesskursus der. Jeg troede jo faktisk godt, at han kunne putte sådan en ballon op, og jeg lå mærke til. Han siger meget atletisk ud, så han gør det. Ja, jeg lå mærke til, den her han kom ind der. Han har faktisk så stram i huden, og har åbnet munden, så lukker jeg ind. Sådan så. Men nu vil jeg lige ringe ned til Erna, det er vores kasserer, hun sidder ved på kontoret nede i Svendborg der. Ja, hun bor faktisk i Odense, jeg ved ikke, om du kender Kærjens mand. De bor lige der, han står altid på en stor retplads i Odense, der, når du skal tværs over fint i Sverige, sådan. Står og snakker med dem, der kører forbi, sådan, det gør han sådan jo. Jeg vil lige ringe til hende og tage min mobiltelefon med her. Lad os se, om hun er hjemme og sådan der. Ja, hallo ja! Nej, jeg sagde hallo her. Jeg sagde hallo ja. Ja. Jo, jeg er kommet frem. Ja. Nej, jeg har været i Fredericia nu. Jeg er oppe på det sted jo. Ja. Det er oppe i noget af det her hvidesprog jo. Ja, det er oppe i Jørgen, Løkken og Hirsals og sådan. Ja. Jo, jeg tror, det er nærheden af Hirsals, men det ved jeg ikke rigtigt, fordi vinden den er i sky jo. Jo, han sidder her og har godt puttet den ballon op, det kunne han ikke gøre, nej. Nej, så han skal have sådan et fitnesskursus, det skal han der. Ja, han skal have et årskontingent der til 125 kroner, så er fitnesskursus til 8.000. Ja, jeg har lavet et research om ham, sådan, det har jeg sådan jo.
Ja, som vi har lidt om ham, når han kommer ned. Ja, jeg har lavet lidt research, jo. Nå, det er engelskerne. Det bliver undersøgelse på engelsk, det er jo. Ja, det har jeg lært på aftenskole. Research, det her, ja, det bliver undersøgelse. For eksempel derovre, der her en underlivsundersøgelse. Det her en underlivsresearch.